Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal, velkommen til. Jeg har nu planer om at tage endnu en tur til Tønder. Hvorfor? Jo, det er fordi, vi forsøger endnu en gang at gøre det, der ikke lykkedes os sidste gang, mig og Kevin Pedersen var samlet. Ej, det var så ikke sidste gang, fordi der var Galaxy-forsamling. Men gangen før det, det var, at vi skulle lave en musikvideo til Kevin Pedersen. Og det lykkedes os bare, ikke? Så det prøver vi lige den her gang igen. Og håber på, hvad der mest, så vi kan få nogle billeder i kassen. Det gik ikke så godt sidst. Vi prøver igen. Det er enormt, som man siger. Velkommen til. Rul introen. Hey yo, det er opdatering herfra. Der er nu gået nogle uger. Jeg ved ikke engang, om det blev 6 eller 7, eller hvor lang tid det blev. Men i hvert fald, det er sommerferie nu. Brian, han er på vej herover. Det kan ikke være længe, for han er en 20 minutter, måske en halv time. Så er han måske sådan cirka. Jeg har sparet jer for hele køreturen. Jeg har sparet jer for alt, hvad der hedder kørsel frem og tilbage ud af bil. Jeg har faktisk lige landet op i hans lejlighed. Jeg har ikke engang fået sagt goddag til ham endnu, eller trykket pot på ham. Men det havde jeg planen om, at vi skulle ind og gøre nu. For ligesom at sige hej dag og tak for sidst. Og så håbe på, at det bliver noget godt noget af en eller anden art. Så nu har jeg lige sat min bagage. Hej. Dags! Længe siden. Ja, det er det da. Nej, det er det da ikke. Nej, Galaxy, ja. Det var også det, var det, jeg sagde. Sidste gang, jeg så ham, det var hernede. Nej, det var det faktisk ikke. Det var Galaxy. Han står lige der. Hej. Og så har vi en lille... Hvad er det for noget hår, du har sat dig der? Jamen, det er mit hjelmhår. Okay, jeg tror, det var en fuglerede eller sådan noget. Top down, top tunet. Lige landet, så ikke så meget andet. Og jeg har sparet, jeg får masser af motorvej, snak og kørsel. Ligesom. Så det, hvis jeg endelig får brug for noget, så tager jeg bare derovre fra sidste tur. Dags. Klokken er 6, og vi er på vej ned for at få en coronatest, så vi er sikre på, at der er styr på den slags. Det skal der jo være sådan noget, når man skal noget som helst tage i DK lige i øjeblikket. Så vi skal lige have en coronatest. Det går vi lige ned for gjort, så må vi se, om det kommer til at gå godt. Eller om vi bliver fuldstændig syge og dårlige alle sammen. Er I stiger steg? Så er det bare til venstre. Det er bare, der er ikke rigtig nogen gule skilte eller noget. Nej, det er åndssvagt. Så er det vist derinde, der er sådan noget. Det er lige skyggen, drenge. Ja. Det er dejligt. Skidt, jeg spurgte med sidst. Det her det er nok en af de mest ninja steder, jeg nogensinde har været, der skal tage en coronatest. Det var nærmest ikke til at finde. Vi kørte forgæves og forkert, og der var ingen skiltning eller noget som helst. Det med at finde det var ret godt gået. Det gjorde vi faktisk. Det lykkedes os. Imponerende nok. Det er bagindgangen til en pejseforretning. Det var der ingen, der kunne have forudset eller forestillet sig. Og coronatesten taget, så venter vi et svar. Det var cirka et kvarter. Så det kan vi gå om og gøre om i bilen, mens vi venter på de andre. Vi er jo tre herinde i dag, så går vi lige om og venter på dem. Mens de lige er derinde. Og vi nåede lige at komme, før de andre de begyndte at stemme op. Der står fire mennesker derinde på nuværende tidspunkt ud over os. Og så var der en fri bod, dengang jeg kom ind. Så det var egentlig ganske rart, hurtigt, nemt at komme igennem smertefrit. Nej, det er det selvfølgelig ikke, det er godt klar over, fordi der sviger der lige en squeeze i næsen. Men det er det. Så det er ikke jordens undergang. Så er coronapas til de næste par dage. Det er jo tosset godt. Det lukker vi ind på facen. Heller ikke gøre noget, uden der var problemer med mig den her gang. Der var en gang med min telefon, så jeg var nødt til at få udprintet min test, så jeg skulle sidde et helt kvarter og vente på det, på grund af, at jeg kunne jo først få den, når den viser et eller andet. Så ja. Vi sidder her lige og debatterer om, hvad vi skal gøre nu her, fordi vi har lige været inde blive testet, så nu skal vi have noget at spise, at vi kommer frem til, så vidt jeg kan mærke på det hele, fordi min mave den knurrer. Og når min mave den knurrer, så er det ikke sjovt at drikke. Det bliver det bare aldrig. Og drikke på tom mave er noget fjols, man kan gøre. Så går det alt for stærkt, eller også så bliver man sådan helt syg og dårlig og rigtig skidt tilpas. Så mad er som regel en rigtig god løsning, og det er det, vi har planer om at gøre nu. Og så hører jeg noget om noget, der hedder Sønderjysk Pizzeria. Ja. Ikke reklame. Bare lige for at konstatere det, men det skulle vist være stedet her i Sønder-Tønder. Sønder-Tønder. Vi tror, vi har fire pizzerier. Vi fik hentet maden, så nu er jeg sådan set bare lige ved at overparkere bilen, og så er jeg på vej op for at
få noget at spise sammen med de andre. Så dem satte jeg af i forvejen, fordi det var lidt fjollet, vi skulle gå herover frem med maden, tænkte jeg. Jeg prøvede lige at tænke højt. Den hopper de på, så det gjorde vi lige. Og få noget at spise, så vi ses lige om lidt med de andre. Nu skal vi høre, der sker selvfølgelig det, der altid sker for os YouTubere, det er, at man kommer op og laver den traditionelle, ikke også? Man får øje på maden, og så tænker man, jeg skal da så meget have noget at spise. Hvad glemmer man? Man glemmer lige at vise, hvad det er, jeg skulle have, ikke også? Jeg skal selvfølgelig være så provokerende som så mange andre tuber. Eller, nej, det er der ikke andre tuber. I ikke glip af noget, han havde ananas på sin pizza. Lige præcis, og det er der ikke ret mange mennesker, der kan eller kan lide eller noget som helst. Så jeg havde bestilt en Hawaii-skinke og ananas. Jeg ved ikke, hvad han sidder og spiller derovre, men han sidder og laver et eller andet. Så holdt han op med at lave et eller andet. Så kan vi ligesom fortælle jer, at det var bare det. Og han fik en jalapeno pizza. Og han var temmelig glad. Jeg svedte som gris bagefter, fordi jeg havde puttet chili på min. Og det er jeg har ellers ikke gået så meget op i det der med stærk mad i lang tid. Fordi jeg er bange for halsbrand. Men jeg har fundet ud af, tror jeg, at det er ikke derfor, jeg får halsbrand. Nå, det var en sidegevinst info til jer. Kan I... Nu holder jeg godt fast i keyboardet, eller telefonen, eller musen, eller hvad I nu sidder og roder med ved siden af. For nu har vi fundet noget at spise, nu skal vi have noget drik, nu skal vi have noget ryge på, og så skal han i gang med at lave sin rapsang, for han mangler stadigvæk 6 linjer, siger han. Nå, fordi vi har drukket bankestiv, så er vi nødt til at gå med gangstativ. Vi er nødt til at gå med gangstativ. Kan vi kunne give mere? Mangler du godt selskab? Du siger til jer, så går vi hjem samtidig. Sådan cirka. For 100 pb og dukker spankestiv, så vi nu så til at gå med gangstativ og tror, at natten er består. Han sidder og laver teksten en anelse om, for at få den til at ramme beatet. Det er det der med at have det rigtige gehør for den slags. Altså indtil videre, så synes jeg egentlig, for mig, der lød det egentlig ganske fint. Men han er jo blevet bedre og bedre. Og bare på de 6 uger, der er gået, der han besluttet sig for, at der skal lige laves lidt om. Der skal lige laves små ændringer. Så det gør vi. Vi laver lige, eller han, vi gør, jeg gør ikke, jeg sidder bare her og gør sådan her. Det kan jeg finde ud af. Og så håber jeg, kan finde ud af at styre kameraet på et eller andet tidspunkt, når der bliver behov for det. Det får vi at se, om det kan lade sig gøre. Men han arbejder hårdt på, det skal nok blive til noget. Men jeg er spændt på det, fordi han vil gerne indspille det nu her. Så det kaster vi os i gang med nu, og når det er gjort, så går vi i putkassen. Så skal der soves. Så skal vi op i morgen, og så skal vi indspille... Hvad skal vi indspille? Vi skal indspille 3-4 scener. Det tror jeg, ja. 4 eller 5 scener i morgen. Så det bliver interessant og spændende at se, hvad det kan komme ud til at blive. Vi ses i morgen. Sov godt. Ja, det for dig der er det lige om split sekund. Men for os der er det altså timer. Det kan du godt se på den bare uge, ikke? Godt. Morgen, Heine. Eller lød det valuta, synes du nok er sært. Men tro man bruger, man skal du nok få lært. Og hovedpine i morgen, den skal du nok kunne mærke. Vi kan tage til Åben Rå, Toflund, Øller, Lykken, Kloster. Eller vi kan tage til langs til København, bare sådan det koster. Sådan, så er sangen sådan delvis nok færdig. Det kan være, at ændre på nogle små ting med adlibs og sådan noget. Men nu skal mig og Brian i hvert fald ud til nogle locations og så videre. Ikke op, Brian? Nå. Det er i hvert fald tilfredsstillende med det ændringer, der har været og så videre, så ja, vi skal bare til det. Så er vi simpelthen her, hvor vi skal optage nu, hvilket muligvis måske bliver lidt akavet for mit vedkommende, fordi at lige bag ved mig, der har to af mine kammerater kun lige have. Og så har jeg lige skiftet outfit. Jeg tænkte, væk, cowboybukser, hoodie, cap, måske vil være mere passende end bare t-shirt og shorts. Og det er jo faktisk det allerførste, vi overhovedet kom til at skyde til musikvideoen. Vi fik jo ikke kommet på værtshus i går. Jeg kan ikke lige huske, hvor meget jeg fik forklaret det. Ja, det går. Så skal vi bare dreje skærmen, så vi kan se, hvad vi laver. Yes. Okay.
Så er vi ude og kigge på lokationer, og vi er på vej ned til tunnel. Vi har lige været heroppe på parkeringspladsen, hvor vi lige har optaget hans intro til hans musikvideo. Vi kører en tur, og vi er ude og kigge, og vi er ude og filme, og vi er ude og gøre noget. Jeg kan lige så godt være ærlig og så sige, at vi sov længe i dag. Jeg ved ikke lige, hvad der tog over os, men vi sov længe. Ualmindelig længe, faktisk. Det gjorde. Bortset fra, at vi har sovet længe, så har vi også fået ordnet nogle små ting. Han har fået hængt vasketøj op, vi har fået fjernet noget affald derhjemme, og vi har fået pudset briller. Ja. Yep. Og det er jo dejligt. Så kan jeg nemlig se ham i øjnene. Det skal jo gøres en gang imellem. Jeg tror, vi kører ned mod tunnelen og ser, hvad den har at byde på. Fordi det der nede, hvor vi skal lege med noget lys og noget.